se Jesper Rasmussen i front. Efterfulgt af Frederik Hovgaard, Lasse Bak, vi går live. Nielsen, Markus Kjærv, live. Jan Larsen og Christoffer Oliver. Og det er en blandet fornøjelse. Det er biler fra fire forskellige fabrikker. Det passer ikke helt, fordi Frederik og Lasse er det samme. Men ja. Så vi er i gang. Kører pænt. Vi går nu i hullerne. Ingen problemer. Kim skal lige passe lidt på. Det er Jesper, det er Lasse. Og det er Markus. Nu lader vi med at ramme hinanden. Vi har 5 minutter til at gøre det i. Så går Per og vinder om. Så vælter Lasse forfører igen. Hold nu, så vi kan få forsætteren til at tage bilen. Så er det Jesper i front, det er Frederik, det er Markus, det er Tobias, undskyld. Det er Christoffer selvfølgelig, det er Oliver, og det er Jan. Og så kommer Kim med den helt hvide. Og så er det Lasse, så fik Lasse en placering der, og Markus hopper mega langt ind i svinget ind på banen. Forsøger at komme op til de to forreste, det er Jesper og Frederik. Jesper har allerede slået et lille hul nu. Til ned til Frederik, der har et lille hul til Markus. Men de kører fuld attack nu. Det er bil nummer 1, bil nummer 2 og så bil nummer 4. De slås om det, så Frederik hopper langt. Det er farligt derinde, det er set mange gange, så ligger man på skjoldet. Sikker vej er stille og roligt. Men Jesper får ikke lov at køre, og Markus han er stadigvæk på Frederik også. Så der er intet afgjort her. Jeg ser Jesper ude på langsiden der, Frederik ude på langsiden. Frederik virker lidt mere nervøs der, men den er hurtigt over for inden langsiden. Jesper hopper langt. Det gør Markus ikke, så skal vi lige have fanget den der gule kegle. Husk at kigge på bilerne. Sådan. Jesper har fået en halv meter mere luft, tror jeg. Markus det samler med Frederik. Lad os se. Det er bil nummer 1. Det er Lilla, der kører ind. Den er kørt af langsiden, hopper ind. Det er Frederik med den gule, så er det Markus Kjærv. Vi skal have pænt kørsel. Jesper er i front. Frederik og Markus. Så skal vi over der. Det kommer vi ind i chikanen. Jesper han er stadigvæk en høj pæbe, kan jeg se. Der er ikke mig, der gør, yes. Det er det, som Frederik. Så laver han Jesper en ordentlig rulle ud på langsiden. Det er det, der kan ske på det underlag. Så laver Frederik en. Kommer om på hjulet igen, så er der skvattes sko. Den eneste, der vandt på det, det var Markus. Jeg har set, så er det bare afsted igen. Op på hesten. Markus vandt en længde placering. Jesper, han tabte lidt terræn. De er kommet tættere på. Lad os se, hvad de kan. Og laver Markus et godt løft. Der var lige ved at sætte de stolpe ud på langsiden. Han i kører, Frederik, han søger ud i det grønne, han skal holde inderbanen, hvis I ser derude, hvor det er rum, der er mega meget greb. Nu er Markus ved at lukke op til Jesper, der løber pres på, Frederik, han har tabt en lille smule terræn, det er ikke ret meget, det er de tre biler inde i chikanen, har vi lastbilen nu. Markus presser og presser, det gør Frederik selvfølgelig også, Jesper, han prøver på at holde væk. Det er ikke nemt, de kører højt tempo her, I kan se i forhold til de næste, de biler, der kører op på to hjul, et hjul, tre hjul, Jesper, han ligger en kontakt, kører mod, ej, Jesper. Ej. Den kan jeg huske en gang i Viborg, hvad du sagde til mig der. Det kan du ikke. Så er Markus her på Signe og Jesper. Så kører Markus og Kær op lidt sejl og Jesper sammen, så går Markus ind om. Jesper kører lidt bredt, Frederik er oppe ind ud af konkurrence. Nu kører de dør om dør, så er det slåskamp ind igennem. Så er det Markus, der fører. Efterfulgt af Frederik, og så laver Frederik en. Han rærer den selv, men Markus får luft. Der er 1 minut og 40 sekunder tilbage. Jesper laver en stor fejl for en af langsiden. Markus får masser af luft til Frederik. Frederik laver også selv en fejl. Markus kom bagfra, og Frederik hen over kejlen der. Køb, kan. Jesper laver endnu en fejl. Ude på langsiden. Frederik ser mega leven ud. Markus har fået 8,5 godt forspring, jeg kan se. Der er en kejl, vi skal lige have fanget der. Anders er på vej. Og Miniklap, han er oppe i chikanen. Frederik er i chikanen. Frederik, han har svært ved at hænge på, tror jeg. Men det er også lidt, hvad skal man nu? Skal man sætte helt vildt, eller skal man tage den placering, man er på? Nu er det jo resultatet, vi er ude i første finale. Der har vi mere at gøre med. Markus, tror jeg, har en vinder, så laver Markus en lille brøler og lander på tallerkenerne. Lige ved at køre på forhjul. Nu kommer Frederik tættere på. Der er 40 sekunder nu. Intet er afgjort, det kan jeg garantere for, at de skal have en 2-3 omgang endnu. Det er den førende der langsiden, det er nummer 2. Frederik han lukker hullet op til Markus nu. Det kan godt gå hen og blive spændende, det er Markus gør sikkert. Det gør Frederik godt, Frederik han kommer tæt på nu. Nu skal det til at være.
Ja, Frederik går lige op og hopper, han lander skidt. Det gør Markus heldigvis ikke, så han er lige ind igennem chikanen. Frederik efter, så er vi ude på langsiden. Kort langsiden foran langs, eller så en traktor, kan have lagt lastbil. Så laver Frederik noget lort, det er langsiden. Så Markus får igen et hul. Så er det om igen, der ligger en bil på taget. Det er jo Christoffer, der lige lå der. Vi har 15 sekunder. Jeg tror ikke, det er nok til, vi lige kan give os en omgang mere. Det er fedt kørsel. 10 sekunder, vi bliver tæt på. Hvad siger jeg? Tror Markus, han får den. Frederik, det er spørgsmålet. De gør de. Så er det sidste omgang, drenge. Christoffer, han flytter sig. Det er bil nummer to. De står så om det, de andre to. Det er Christoffer. Så ligger Frederik navn på taget. Så er det afgjort. Så laver Lasse lige et stund i tæppet. Den her, den tager Markus, tror jeg. Ellers så skal han godt nok slå ind i den. Så kommer Markus over. 10 år. Fint. Ja, tak. Vinder med 4-1. Godt første afdeling af det. Markus Gerb efter fuld af Frederik, Jesper, Kim og Oliver. Jan Christoffer og Lasse. Resultat 5, 2, 1, 4, 8, 6, 7. Der var 3. Ingenting der. Nej, der var ikke. Der var der. Vi kører selv og kører sammen. Der er ikke noget at komme efter. Du lykkes dig, Anskat. Der er ingenting at komme efter. Det har været det samme mange år. Nu går den ikke længere. Hvor er den skal til, at du ved at kunne det?